come to my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I denne uge har jeg fået besøg af en lokal musiker. Ja, hun er vokset op ude på Djursland, og i dag der bor hun i Aarhusområdet. Hun turnerer hele landet med sit band og synger egne sange. Vi skal høre lidt omkring, hvordan det hele startede, om hendes liv og hendes karriere, og hvordan pokker hun egentlig finder på alle de her sange, som hun går rundt og skriver. Hendes navn det er Michelle Birkballe. Velkommen til, Michelle. Jo, tak. Tak for det. Og du er østjyde med stort ø. Ja, med stort. Kæmpe ø. Du har aldrig overvejet at flytte væk. Jeg ved jo, du har været i Wales og været forhyret, og det kommer til at snakke om lidt. Men du har været meget rundt i verden, ikke? Men, men jeg har altid boet i Østjylland. Ja. Hvad er det, der er så fantastisk ved Østjylland? Jamen, jeg har aldrig sådan haft lyst til at bo andre steder. Jeg har altid følt mig godt hjemme her i Østjylland. Jeg har jo rig mulighed for at tage rundt, så jeg har altid, det har bare altid været min base. Der er også et eller andet trygt ved det, ikke? Altså, at man kender alt og alle i området nærmest, når man er inden for musikkens verden, ikke? Jeg kender jo ikke. Det er der faktisk flere, der siger, hvor jeg tænker, så mange musikere kender jeg faktisk slet ikke. Jeg er meget sådan indspist. Jeg har noget med de samme, den lille håndfuld at gøre, den samme håndfuld hele tiden. Så jeg er ikke sådan en, der kender alle. Jeg er ikke sådan en type, der er ude og networke og, ja. Ja, men nu er vi i Østjylland, så derfor elsker vi at høre om Østjylland, sådan er det jo. Men du har jo været meget rundt igennem hele dit liv. Og i øjeblikket, ja, der har du ovenikøbet lavet et par albums her, kan jeg se her, som du stadigvæk laver. Og er der virkelig stadig interesse for at lave albums? Nej, det er der faktisk ikke. Men du gør det stadig? Altså, jamen, jeg gør det stadig, fordi jeg har brug for at holde mig i gang, for ikke at stå stille. Jeg har brug for hele tiden at føle, at jeg fornyer mig og udvikler mig og... Og det er jo sådan en ting, man gør. Men så laver man et album. Altså, jeg kunne ikke blive ved med at stå og spille de samme sange. Jeg spillede altid. Så kunne jeg kede mig. Så i mit hoved der er jeg altid på vej videre. Ja. Og du skriver stadigvæk nye sange hver dag, havde jeg nær sagt. Nej, ikke hver dag. Men så ofte i hvert fald? Det er meget perioder. Nu er der for eksempel gået et halvt år, hvor jeg faktisk overhovedet ikke har skrevet noget. Og det kan være, der går et halvt år mere. Det kan være, der går et helt år. Og så får jeg bearbejdet et eller andet i mit liv, og så lige pludselig, så i løbet af nogle ganske få måneder, så kommer de bare du. Ja, men jeg kan aldrig sige, når de kommer. Og det er jo meget personlige sange, du skriver. Ja, det er det. Ja. Så det er vel også lidt med det at gøre. Er du bedst til at skrive sange i opgangstider eller nedgangstider, eller når du er sådan midt imellem? Det er, når jeg har været op og ned, helt nede, og så har bearbejdet nedturen. Så kan jeg sådan, når jeg ser tingene i bagklodskabens klare skær, så begynder der nogle gange at komme nogle melodier frem, eller noget tekst. Men det er ikke kun mig selv. Altså, det kan også være ting omkring mig, der inspirerer mig. Ja. Ja, og det kan vi snakke en lille smule mere om, når vi kommer lidt længere hen i programmet, omkring de ting, der inspirerer dig. Du optræder over hele landet stadigvæk med dit band, og har gjort det lige siden du kom frem for ikke 100 år siden, men i hvert fald noget, der ligner efterhånden. Og det er jo meget godt klaret, når man kun er, man må ikke nævne en dames alder, men omkring de 40 kan vi godt være. Ja, okay. Og plus 4. Jeg er faktisk 44 nu. Ja. Jeg har jo været i gang altså altid. Jeg har også, altså som barn turnerede jeg jo også med teater og musicals, så jeg har altid været på farten. Jeg har altid elsket det der nomade cigøjnerliv. Altså, jeg kan godt lide at komme rundt omkring. Jeg elsker at være nye steder hele tiden. Ja, du har også altid haft gang inden, ikke? Du har altid haft meget energi, har været mit indtryk. Vi har mødt hinanden før, og ved flere lejligheder. Ja. Og det, der altid har været mit indtryk, det er, at du er sådan en kvinde med masser af energi og hele tiden gang i et eller andet. Ja, altså i perioder. Jeg har også perioder, hvor jeg er fuldstændig energiforladt, altså, men så holder jeg mig jo, det gør jeg faktisk tit i periode, holder mig fuldstændig for mig selv. Nok fordi, når jeg er sammen med folk, så er jeg meget sådan hele tiden. Og så har jeg også brug for nogle gange at lige komme ned og lade op. Ja, som andre mennesker vil jo sige, at jeg har damp. Og det kan jo godt være. Men jeg har i hvert fald brug for mine alene perioder, før jeg så, når jeg så er ude med folk, så kan jeg godt lide at være rundt omkring og
Så når du ikke har energien, ja, så vil jeg lige lukke dig ind lidt, hvis ikke du er på en turné, selvfølgelig, hvor du laver, du skal rundt. Ja, altså jeg går meget tit i osteboble. Altså mine venner ved godt, at i lange perioder, så tager jeg aldrig telefonen, når de ringer. Fordi så er jeg totalt i, så skal de helst lade mig være i fred. De må gerne sende sms. Jeg skal nok svare på dem. Det gør jeg også, og mails. Men jeg gider ikke, så er jeg simpelthen så træt og udbrændt. Altså for eksempel lige efter en tur, så ryger jeg sådan helt ned bagefter. Så føler jeg, at nu har folk kigget nok på mig. Nu er jeg stillet rigeligt til skue, at jeg har brug for at lukke mig inde. I'm hitting the town, coming unwound, while the wheels keep spinning around. Changing my tune, getting a clue, yeah, I'm finally over you. Filling my cap, living it up, baby, you're just out of luck. Now that I've found my feet on the ground, and the wheels keep spinning around. Men alligevel har du jo præsteret at holde din karriere kørende igennem alle de her år, og det er jo en præstation i sig selv. Er du meget kreativ forstået på den måde? En ting er jo at være kreativ, når man skal skrive sange, og man skal stå på scenen, men at være kreativ bagved hele tiden og tænke nye tanker på, hvordan får jeg en ny tur? Ja, jeg tror som musiker, når man ikke har et pladeselskab, og man ikke har et bookingbureau, man har ikke nogen manager. Altså, jeg har ikke nogen andre end mig selv. Jeg booker selv, jeg laver selv alting. Så skal jeg være i gang hele tiden. Altså, hele tiden. Jeg har sådan en total fast rutine, jeg gør hver dag. Når børnene kommer afsted, går jeg en tur, sætter jeg mig hjem, laver kaffe, åbner computeren, og så er min arbejdsdag i gang. Og så kommer børnene hjem, og så går dagen og aften, og så kommer de i seng, og så sidder jeg med computeren igen. Så der måske kommer nogle mails ind i løbet af dagen, som jeg vil svare på. Altså, for jeg skal hele tiden holde mig i gang. Selv når jeg er ude og køre bil, altså, så kan man lige ringe. Og, altså, jeg tror faktisk, at mine børn synes, det er skideirriterende, fordi også når vi er på ferie, så har jeg jo ikke ferie, fordi jeg sidder stadig og svarer på mails. Altså, jeg kan ikke lægge tingene frem og sige, nu har jeg fri. Jeg er aldrig fri. Og jeg kan stoppe om natten, fordi jeg kommer i tanke om en kontrakt, jeg ikke har sendt tilbage. Så står jeg op og åbner computeren igen og får det ordnet. Altså, man har aldrig fri. Og sådan er det vel også at være selvstændig, hvis man ønsker at overleve som selvstændig. Ja, fordi sådan er det sikkert for alle. Der kommer kun penge ind på bogen, hvis man laver noget. Ja, og man skal virkelig lave noget, hvis man vil leve af det. Altså, enten så skal man være virkelig, virkelig talentfuld eller også, og dygtig, så tingene bare kommer af sig selv. Nu er du både talentfuld og dygtig, det vil jeg gerne lige bryde ind med at sige. Men man skal have skrevet mange store hits, som gør, at man har en booker på et stort kontor og en stor cigar, der sidder og laver mange jobs til rigtig mange penge hver gang. Ikke? Altså, jeg så sådan et interview med et ungt orkester, der sagde, men det er så fedt, vi endelig har fået vores succes nu, og tingene bare kører. Vi arbejder for det her i 4 år, hvor vi har stået i et øvelokale, hvor jeg havde slet, hold jeres kæft, mand. Jeg har gjort det her over 30 år. Jeg er overhovedet ikke kommet derop, hvor I er nu, hvor det bare kører. Altså, så bliver jeg sådan helt, men jamen, det kunne de jo ikke vide, at der sidder rigtig mange musikere, rigtig, rigtig mange musikere som mig, som sidder hjemme med sig selv, og stadigvæk sidder og kæmper for at få det til at løbe rundt. Men jeg skal ikke klage, for det løber rundt. Ja, du har gjort det fantastisk igennem alle årene, må jeg så sige. Ja, og det handler, også om, at man kan sige, at de her unge bands, der så klarer sig igennem, det er fordi, de lige er kommet frem. De er 17 og 18 år gamle. De skriver musik til deres jævnaldrende, eller dem, der er yngre. Og så får de et eller to eller tre store hits på det tidspunkt, og så er det der interesse for dem fra et stort bookingbruger og et pladeselskab. Og så kører det. Og så kører det i hvert fald indtil, at deres publikum bliver træt af dem. Og så kan de jo godt, hvis ikke de er kreative, ligesom du er, løbe ind i problemer med, at så falder interessen, og så kommer der ikke længere jobs ind, og så fremdeles. Ikke? Jeg tænker faktisk også tit på sådan noget, hvor jeg tænker, jamen, det er selvfølgelig dejligt, jeg håber, de nyder det nu. Fordi om 10 eller 15 år, så er det anderledes. Så er det hårdere på en anden måde. Men jeg har også selv været, altså jeg tænkte, da jeg var 20, så tænkte jeg, nu kæmper jeg helt vildt hårdt, og så kommer det hele til mig. Når jeg så er 30, så kører det bare. Og så kan jeg huske, lige inden min 30-års fødselsdag, gik jeg lang tur, og så gik jeg bare sådan lidt nedtrykt, for jeg tænkte, jeg bare overhovedet ikke
overhovedet ikke der, hvor jeg troede, jeg skulle være. Der troede jeg, at jeg havde købt et stort fedt hus, og havde en mand, og kørte en fed bil. Og, at der troede jeg, ville have succes, og det havde jeg bare overhovedet ikke. Og så kan jeg huske, at jeg tænkte, okay, men jeg er heller ikke helt gammel nu. Jeg giver den også lige til, at jeg bliver 40. Fordi, og så gjorde jeg det igen, da jeg blev 40. Så jeg bare, jeg er bare ikke kommet overhovedet videre. Altså, og hvor jeg sådan tænker nu, gud, på mange punkter er tingene fuldstændig, som det var for 25 år siden. Jeg ringer stadigvæk rundt til Booker hver eneste dag. Jeg sidder stadigvæk og skriver rundt. Jeg får stadigvæk alle de der afslag. Og fandme ikke, om det er begyndt at starte forfra. For nu mange Booker, af dem, jeg ringte til som ung, de er stoppet eller gået på pension, så der kom nogle nye Booker til. Og nu er der nogle Booker, der er så unge, at de ikke aner, hvem jeg er. Altså, hvor jeg tænker, gud, det her, det er en evig, evig kamp. Altså, og det er bare sådan, det er. Altså, jeg tror ikke, det bliver nemmere. Og succes er jo også mange ting. Yeah. Altså, det er et spørgsmål, hvor man sætter sin succeskriterie, ja. Ikke? Fordi det er jo altså også en succes, at du har klaret dig igennem så mange år, stadigvæk er i stand til at lave det, du elsker. Jeg går fra det, fordi du elsker det. Ja. Og det er der jo mange mennesker. Nu snakker du omkring det unge band, der tilbragt 4 år i studiet med at prøve at blive slået igennem og så slået igennem. Men der er jo rigtig mange mennesker, der jo har et arbejde, som de dybest set måske ikke er begejstret for at bryde sig om, men de gør det, fordi de skal tjene penge ind til at betale huslejen og få mad på bordet. Ikke? Ja. Og der må man jo bare sige, at mennesker som dig, der har klare sig ved at lave det, du kan lide, og så tjene penge nok ind, til du kan betale dine regninger og få mad på bordet. Ja, det er jo en succes. Det var, min gamle ven, Anders Lampe, sagde det faktisk til mig, fordi jeg ringede til ham for et par år siden, eller sagde til ham, at jeg er bare overhovedet ikke der, hvor jeg ville være. Jeg troede, jeg var på verdensturné nu. Jeg troede, jeg spilte store stadions. Jeg troede, jeg skulle bo rundt i hele verden, og det bare kørte derudad, og jeg var et verden. Jeg troede, jeg var den nye kæmpe stjerne og sådan noget, og jeg var bare mega utilfreds, og så sagde han, prøv at høre, du lever af det, du elsker at lave, du betaler dine regninger, du har nogle glade børn, altså undskyld mig, er du ikke, altså, og så fik han mig lige pludselig til at tænke, gud jo, det er faktisk rigtigt, det var jo, jeg laver faktisk det, jeg elsker at lave, altså, og så følte jeg mig sådan på en eller anden måde sådan utaknemmelig, ikke, fordi gud, hvor er der mange, der ville ønske, at de kunne leve af det, som stadigvæk blev nødt til at have et arbejde ved siden af, for at få det til at løbe rundt. Altså, og også mennesker, der har lavet et hit, måske for mange, mange år siden, de må også have et arbejde, og så må de dyrke deres musik som en hobby ved siden af. Fordi vi er et lille land, trods alt. Jeg tænker faktisk tit på dem, der var store i 80'erne og starten af 90'erne, hvor det var fedt at spille musik, altså hvor tingene bare kom til en. Jeg kender flere, som virkelig har det hårdt i dag, fordi musikbranchen i dag er bare slet ikke, som den var i 80'erne, hvor pengene bare kom. Der var musik i enhver lille by, torsdag, fredag, lørdag aften, og så var der måske lige en søndagskoncert med også om eftermiddagen. Det er jo ikke alle, det var nemmere for, men når jeg sådan hører folk i dag, eller møder nogen, som var store engang, som ikke er så store i dag, hvor jeg tænker, ej, det må have været hårdt for dem. Og da tiderne ændrede sig, et godt eksempel var, da jeg var ung, der spillede jeg mig en musiker, der havde været stor. Og så står vi og spiller, eller vi skal til at spille, og så siger han, hvem kommer og flytter mit grej for mig, siger han så. Og så er der sådan nogle unge fyre, det var der sgu selv flytte, makker. Altså, han var jo ikke vant til at selv at skulle gå og bære sit grej, fordi det havde han altid haft folk til, og til at få kørt tingene ud. Og så kan jeg huske, at han sagde, der er godt nok, det er godt nok ændret sig, eller et eller andet. Hvor jeg så tænkte, jeg er jo lige kommet ind i branchen, dengang det ikke var nemt mere. Så jeg ved, man skal booke sin egen job, så man skal sørge for at have kørekort, man skal sørge for at have bil, man skal selv sørge for, at tingene kører. Og slæbe grej for den slæbe sit eget grej, ikke? Altså, du kan tro, jeg går stadigvæk og slæber grej, ikke? Altså, og det er der bare nogen, som havde succes på et tidspunkt, som ikke har været vant til, og der tænker jeg også, ej, hvor må det være hårdt at have været deroppe og været en stor stjerne, og så lige pludselig sådan 20 år efter, så er man bare ikke en stor stjerne mere, og så er i hvert fald, hvis ikke det er gået op for dem, ikke? Hvad? I særdeleshed, hvis ikke det er gået op for dem, så er det man kalder wake-up call. Ja, det er, og jeg kan godt forstå, at der er nogen, der giver lidt op, fordi det bliver for hårdt. Altså, det er godt, men det er også en hård branche. Altså. Men det er mange brancher, der er.
Nu nævnte du lige Anders, og jeg synes lige, vi skal nævne ham her, fordi han er desværre gået ind og død, og han var en fantastisk guitarist. Ja, spillede i Bamses venner blandt andet, Jack Daniels for at tage et andet band, og Stig og vennerne spiller han i dag, og mange andre steder, ikke? Fantastisk dygtig guitarist, som vi desværre mistede, som også jo boede i Østjylland i hvert fald. Ikke? Så, han var en af dine gode venner, Michel. Ja. I har kendt hinanden, eller været gode venner i over 20 år? Eller? Altså, faktisk, da han var min... da jeg startede ungdomsskole, jeg gik jo på Tors af skole, og der havde jeg hørt om en, der hedder Anders Lampe, som underviste i musik. Han var sådan en meget stor guitarstjerne. Han var meget, meget ung fyr dengang, og han var sådan en, alle piger, unge piger, de ville gerne gå til musik, fordi han var så pæn. Også mig, fordi at han var sådan en, alle var vilde med ham. Altså alle drenge, alle piger, synes bare, fordi han var sjov, og han var fed, og han var fin, og han gav unge mennesker lyst til at spille musik. Så jeg startede jo også med at spille musik hos ham, og han var virkelig, virkelig, han inspirerede os helt vildt. Jeg kan huske, jeg skrev sange og optog dem, og spillede dem for ham, og i stedet for sådan at få mig lidt ned på jorden igen, så var han bare god til at sige, hold kæft mand, det skal du fandme blive ved med det der. Og da jeg så et par år senere, så fik han mig med i et orkester, hvor han spillede guitar, sammen med en sangerinde, der hed Camilla Melgaard, og Jens Bille, som desværre også er død nu. Og vi havde sådan et orkester ude på Djursland, hvor vi spillede på alle værtshus og til alle runde fødselsdage. Og det var, jeg ved ikke, hvor godt det lød, men hold kæft, det var sjovt. Altså, det var andre, der lærte mig at drikke brejer. Sådan rigtigt. For alvor at drikke brejer. Så en guitarlærer, der ikke kun lærer en at spille guitar, men også at drikke øl. Ja, hold kæft, vi drak mange brejer. Røg smøg og drak brejer, og så havde vi bare mega sjovt. Altså. Og så med årene udviklede det sig jo mere og mere altså til, at han blev min fortrolige. Altså, hver eneste gang, der har været noget godt eller dårligt, så er det altid Anders, jeg har ringet til, fordi det er ham, der kendte mig bedst, så det er ham, jeg har kunnet vende ting med. Altså, vi kunne blive pisse uvenner og sådan noget. Altså, men, så da han døde, det er sådan lidt, nu har jeg ikke nogen mere. Altså, jeg har i hvert fald, jeg har mange. Jeg har bare ikke nogen ligesom Anders. Altså, Anders for sin, han havde mange bedste venner, tror jeg, fordi jeg kender ikke nogen, der ikke kunne lide ham. Han var afholdt. Det må man sige. Helt vildt. Ja. Og med snakken om Anders som guitarlærer på Djursland, så synes jeg, at vi skal gå lidt tilbage til starten på Djursland. Ja. For jeg er sikker på, at seerne, ligesom jeg, godt kunne tænke os at komme til at kende Michel Birkberg lidt bedre. Du er født ude i Thorsager på Djursland. Ja. Og hvor længe boede du i Thorsager, og hvordan opstod interessen for musik? Jamen, det er lidt uden for Thorsager. På en gård. Min far, han har en maskinforretning. Han sælger landbrugsmaskiner. Så området hedder Skovvang. Ligger lige mellem Thorsager og Mørke. Min far, han har en vindmølle. Det kan man altid. Man kan altid se det på vindmøllen. Kig efter vindmøllen. Ja, kig efter vindmøllen. Der kommer jeg fra. Jeg har jo 5 søsken. Jeg har 6 søsken. De 2 mindste, som er i 20'erne nu, de kom så først til senere, altså efter min mor. Vi har haft 3 forskellige mødre, min søsken og jeg. Så det er altid din far, du har haft udgangspunkt hos? Ja, det er jo min mor. Det er min mor, som var den, der var der for mig, for min far, han arbejdede altid. Altså, ja, okay. Ja, vi var der sammen. Altså, ja, han skulle ud og kigge til vindmøllen. Jeg så ham til aftensmad. Jamen, han var ude til en penge. Altså, vi var da også... vi fløj. Han havde en flyvemaskine. Nå, for pokker. Ja, og det er først et år siden, hvor jeg tænkte, gud, det var da egentlig ikke en normal barndom at ligge og sidde og flyve rundt. Men det var det jo for mig. Så du var tit med op i flyvemaskinen og kiggede lidt på Djursland for oven? Han er sådan, som jeg husker det, var det sådan 4 personers flyver. For jeg husker min far og mor sidde foran, og så en af mine søsken og mig. Altså det, ja. Og det er mærkeligt, fordi jeg har jo mange år lidt helt vildt flyskræk. Og så sagde min mor på et tidspunkt, at der var også en gang, vi var ude at flyve, hvor vi fløj, hvor der var snestorm, og der var hustage lige pludselig. Og så tænkte jeg, kan jeg vide, om det er der, min flyskræk er startet, altså uden jeg... Ubevidst. Ja. Men det er sjovt, jeg ikke tænkt på det i mange år. Men du overlevede det jo. Ja. Han fik landet flyet, sikkert. Ja. Men jeg har så fået at vide senere, at flyet gik så af dage med en anden mand. Jeg ved så ikke, om han døde, eller han styrtede i hvert fald i det. Okay. Så ved jeg ikke, hvorfor min far han ikke købte nyt, men ja. Men tilbage til flyvemaskinen og tilbage til Djursland. Ja. Du havde 5 søskende, og det var jo punkt 1 vildt jo. Det var mange søskende her. Skulle man slås meget for opmærksomheden? Som jeg husker det.
I hvert fald, jeg skreg meget, har jeg fået ud. Jeg var også meget tit sådan vred. Jeg kan godt huske de der vrede udbrud. Jeg tror, det var sådan noget, se mig, hør mig-agtigt. Altså, jeg havde kun min mor. Min søskende havde en anden mor. Så jeg har altid været enebarn på min mors side. Ja. Og da min mor og far gik fra hinanden, der flyttede jeg så også med min mor. Få kilometer væk. Så kunne du blive hørt? Ja, okay. Jamen, jeg altid nok skulle sørge for at blive hørt. Ja. Jeg skulle bare råbe højt nok. Og hvad var dit interesse ud over at flyve med din far? Hvad var det egentlig? Jeg synes ikke, jeg husker min barndom med så frygtelig mange venner, fordi det var ikke lige, i hvert fald ikke, da jeg var lille. Hvad skole startede du i? Torsdagsskole. Torsdagsskole? Ja, jeg var kun 5, da jeg startede. Ja. Og der kan ikke have været mange elever? Jo, jeg tror da på skolen, for det 7 klasser, var vi små 200 eller sådan noget. Altså, men jeg tænker på, hvert klassetrin, var der 2 klasser? Nej, vi var kun 1 klasse. Så man har været de her 20 elever, det har været helt fantastisk dengang. Altså, så har der været tid til hver elev. Jeg har haft den bedste skolegang. Altså, bedste kammerater. Altså, mange af mine bedste venner i dag, det er stadig dem, jeg gik i 2 års skole med. Jeg kan navne på dem alle sammen. Selvom vi har ikke noget til fælles mere, nogen af os, men mange af mine bedste veninder også, det er dem, jeg vokset op med. Altså, de hænger bare i. De kender jo os. Vi kender jo hinandens forældre og søsken, og går til hinandens forældres begravelser. Og, ja. Var det svært for dig så at starte skolen, tænker jeg lidt, fordi hvis du havde vant til at være alene, ja. Og så lige pludselig kommer du ind i en klasse, hvor der er 15-20 børn, eller mange, der var i klassen dengang. Var det svært for dig, eller var det sådan, så du bare havde en begejstring for, at nu var der delt mig en masse, du kunne kommunikere med? Altså, jeg tror, jeg har været temmelig umoden. Men jeg har altid godt kunne lide det. Altså, jeg har fået at vide, at det var noget med, at jeg havde lidt svært ved at lære at læse og sådan noget. Så havde jeg en sød matematiklærer, der trak mig til side, og så havde øvet med mig et par gange. Det kan jeg nemlig huske, og så kom jeg sådan efter det, og så... Jeg har aldrig været skidegod i skolen, eller jeg har altid fået at vide, at jeg kunne godt, hvis jeg ville. Men det ville jeg ikke, fordi der var mange andre ting, jeg hellere ville. Og hvad var det for eksempel? Jeg elsker at lave blade. At lave blade? Ballade. Ballade? Ja. Nå, hvad var det for en slags ballade, du lavede? Jeg havde meget travlt. Vi skal ikke høre dem alle sammen, fordi der kan komme alt for mange... Det var jo børneuskyldige ting. Nå, hvad lavede du af ballade? Pift cykler og sådan noget. Piftede cykler. Nu gik jeg heldigvis ikke i skole i Torsager, men jeg havde, når jeg kom ud af min cykel, den var piftet i skolen. Det var bare så sjovt at gøre. Og man skulle trække hele vejen hjem. Jeg gik jo meget med drengene dengang. Jeg var jo sådan en drengepige. Ja. Også fordi drengene ville enormt gerne lege med mig, fordi min far havde så mange maskiner og traktorer. Så for mig var det, indtil jeg var 12, og jeg havde også selv kort stridthår, og så den der hæsestemme, så folk troede jo også, jeg var en dreng. Altså, så jeg var meget en drengepige. Jeg kunne godt lide at gøre ting med drenge. Det var sådan først, da jeg sådan ved 13-14 år, at jeg begyndte at søge mere mod pigerne. Og selv begyndte at føle mig lidt som en pige. Og sådan. Så vi havde det sgu sjovt. Altså, byggede huler. Byggede sindssygt mange huler. Ja, der havde vi jo øl. Og kastede op nede i andendammen. Sådan ting, man skal gøre. Det var da I blev lidt ældre, tænker jeg. I 5. klasse. I 5. klasse? Der drak alle. Alle i Torsager har drak dengang. Gjorde det? Ja. 5. klasse, så var man ikke mere end 12 år. Jeg begyndte at ryge der. Ja, du også der, jeg begyndte at ryge. Og jeg kan nemlig huske til min konfirmation, der var jeg 13. Og så og der var jeg allerede blevet afhængig af cigaretter. Jeg kan huske, jeg havde sådan en lyserød kjole på. Sådan en strut kjole. Og så lå jeg, som om jeg skulle på toilet. Og så kan jeg huske, jeg stod om bag ved Torsager hus med en smøg i munden, så tændstikker. Og så stod jeg der og røg i sådan en fin, pide, lyserød. Det var normalt dengang. Både drikke og ryge. Nå. Altså, jeg ved godt, der er... Men det er typisk nogle andre, der får en med til det, ikke? Altså, der er nogen, der starter... Jeg gjorde det, fordi jeg havde lyst. Men du gjorde det, fordi du havde lyst? Ja. Ja. Altså, det var ikke, fordi du synes, det så vildt sejt ud? Jo, det var mega sejt, synes jeg dengang. Ja. Og så kunne jeg godt lide at være fuld. Jeg elskede. Det gør jeg stadig den dag i dag. Hvor tingene bare bliver fantastiske. Man slipper tøjlerne. Ja, og så... Det var sjovt. Altså, og vi var jo så mange... gode mennesker i Torsager. Jeg ved ikke, om der har været noget specielt over den by, men alle var gode til at passe på hinanden. Altså, jeg kan huske, hvordan vi lå en hel række og kastede op ned i andendommen. Altså, I var fælles om det. Stakkels ender, tænker jeg bare på. Eller også er det derfor, at enderne har søgt mod Randers. Det kan jeg godt forstå. Men jeg kan bare huske, at for mig var det en skidegod barndom. Altså, jeg kunne ikke forestille mig en bedre barndom, end den, jeg har haft. Jeg bliver så ked af det, når jeg ser mine børn nu sidde med nedrullede gardiner og iPad og PlayStation.
og så sidder de og snakker med deres klassekammerater, og, altså, hvor jeg tit siger, kom nu ud, og sådan noget. Jeg har også prøvet at være grov og tage det fra dem, og sige, nej, nu er det fandme ud, og sådan. Men det er svært, der er ikke nogen at gå ud til, fordi der er, altså, altså mindre forældrene står sammen omkring, ja, at nu skal børnene mødes og være sammen, ja, og ikke, og telefonerne lægges fra, når, ja, de mødes og er sammen. Og det bliver man nødt til, altså, ja, hvis man skal komme væk fra det der, fordi, ja, det, altså, det bliver man meget afhængig af, og det har du fuldstændig ret, ja, i, Michelle. På vores gade, der stod børn på rulleskøjter og skateboard, ja, og jeg gik ud, og de seje stod på hjørnerne og røg. Altså, der var sådan en liv hele tiden. Ja. Altså, jeg bor i Rigskov, der burde være sindssygt meget liv, og der sker bare ikke en skid. De unge mennesker, de står nede ved tankstationen og fryser og drikker og ryger, fordi der er ikke noget sted, de kan være, hvor jeg havde sådan et... Vi havde masser af steder, vi kunne være. Ja. Og der var altid nogle forældre, der åbnede døren for, man om vinteren, så var der sodavandsdiskotek, og så kørte man ud, så var der nogen, der holdt en forsamlingshusfest. Altså, der skete noget hele tiden. Ja. Det var en anden tid dengang, det er det, man siger. Ja. Michelle, udover at lave ballade og begynde at ryge, som var 12 år, ja, eller 11 år. Jeg kan ikke være så mange, der gjorde. Og sådan, ja. Ja. Hvad havde du så interesse? Altså, hvis vi nu for eksempel tager nok den vestligste musik, interesse er nemlig, ja, musik. Hvornår, ja, begyndte du at lytte til musik, og hvad var det for en type musik, du begyndte at have interesse for? Jamen, det startede tidligt. Jeg gik jo til noget hele tiden. Jeg gik til karate den ene dag, ridning den anden dag. Har du det sorte bælte i karate, eller hvad? Nej, jeg har det grønne bælte. Okay. Så stoppede jeg. Okay. Så gik jeg til sprejder. Og ridning, sagde du? Ja, ridning. Jeg har altid reddet meget. Det gør du stadigvæk? Ja, nej, nu, det har jeg ikke gjort 20 år. Okay. Men jeg har det været ude at ride på gangen. Det er ligesom at cykle. Når man først sætter sig op på en hest, så kommer det hele tilbage til hende. Så du har været meget aktiv? Ja, jeg har været utrolig aktiv. Ja, bare det ikke fodbold, lige på skolen. Og fodbold også? Ja, fodbold og porcelænsmaling. Og, jeg har gået til alt muligt. Jeg gik sang kirkekor, skolekor. Altså, jeg var aldrig hjemme. Jeg lavede altid noget. Fantastisk. Og, ja, og hvad hedder det? Musikken, som vi lige kom fra. Hvornår begyndte du sådan... Hvornår fik du din første kassettebåndspiller, som du kunne høre musik, ja, på, eller radio? Der var jeg ikke ret gammel. Jeg blev sendt til... Eller ikke blev sendt til, jeg gik til sådan noget... Da jeg var helt lille, så sådan noget musikskole. Hvor jeg lærte at spille sådan... Hvad hedder det? Xylofon. Jamaica, Jamaica, Jamaica. Og så kan jeg huske, at der var en dame, der hed Lone Sonne, som var lærer, og hun var nemlig, ligesom Anders Lamme, var hun også en, der løftede en, sådan at hun roste en, og det der med, at man har noget, man er god til. Og så kan jeg huske, at jeg havde fået et keyboard en gang, nemlig, og der havde jeg båret det der keyboard hjem til Lone Sonne og banket på, og så havde jeg sagt til hende, at jeg havde lavet en melodi, eller noget af en melodi, om hun ville hjælpe mig, og der har jeg altså ikke været andet 6-7 år. Og der inviterede hun mig ind, og der brugte hun helt eftermiddag med at sidde og hjælpe mig med at skrive min første sang. Jeg håber, der er nogle musiklærer, der er sådan i dag, fordi at det gav mig sådan lidt det der med at skrive sin første rigtige sang, og sådan noget, og den der stolthed ved at have skrevet sit helt eget nummer. Og, altså, så jeg tror, allerede der har jeg haft interessen for det, og kunne sådan fordybe mig helt i det keyboard med alle de lyde og... Ja. Og hvem spillede du så for, når du kom væk fra musiklæren? Var der nogen at spille for? Mine veninder og mine venner. Og... Så skulle de høre din første sang? Ja, jeg skulle altid optræde. Jeg skulle også op, da jeg kom på Rønne skole, der fik jeg også lov til at optræde for klassen af mine engelsklærer. Og da jeg kom på Social- og Sundhedsskolen, så fik jeg også lov til at... Altså, faktisk har der været mange gode lærere. Du har altid haft guitar med dig? Ja, jeg har altid haft enormt stort behov for at blive hørt, tror jeg. Ja. Eller i hvert fald, se mig, se hvad jeg har lavet, se hvad jeg kan, agtigt. Og ja. hvor kom inspirationen fra? Altså, havde nogen, der du holdt ekstra meget af musikere dengang, som inspirerede dig, da du begyndte at skrive sange og spille? Ikke mere end dem, man så sådan i fjernsynet. Det har faktisk aldrig rigtig været musik, der har inspireret mig. Det har tit været folk, mennesker, oplevelser. Altså, jeg har det jo herinde, altså... Jeg drømmer om musik også, altså det er ikke, jeg kan godt høre noget og tænke, åh, det er godt det der, jeg kan også lave noget, der minder noget om nogle andre, men jeg har ikke sådan, der har sikkert været mange, der har inspireret mig, altså, jeg kan bare ikke lige sige lige nu, du vil lige, hvis jeg er på noget tidspunkt inspireret, så send lige sangen til mig, så jeg kan høre den, ikke? Altså, jeg har hørt Bamses Venner og Superdua, ja. Dorte Kolo og... Thomas Helmi, altså jeg har hørt det musik, som
komme ud af fjernsynet og komme ud af radioen. Okay. Ja. Så du har været meget all around, også altid. Inden for populærmusik. Det er jeg også i dag. Jeg kan gå derhjemme, så det ene den ene dag hører jeg helt vildt meget jazz. Og så dagen efter, så hører jeg opera. Og så hører jeg Whitney Houston. Altså, jeg meget, meget. Folk tror, jeg er sådan, der bare hører noget hårdt rock and roll og soul og blues fra USA. Og det er fordi, du er lidt en hård rocker, jo. Jamen, jeg hører også totalt blød pop og klassisk, og jeg kan lide alt. Det kommer an på, hvor jeg er selv stemningsmæssigt, hvad jeg lige har lyst til at høre. Jeg vil godt simpelthen lige gå tilbage til det med keyboardet. Ja. Altså, hvad var grunden til, at det var et keyboard, du ønskede dig, eller fik et keyboard? Jamen, det var fordi, jeg skulle passe sig med nogen en gang. Nej, med min søster, og så var jeg over ved naboen, og så havde faren et keyboard. De boede på Grønland. Jeg ved ikke lige, hvorfor de gjorde det, eller var hjemme fra Grønland. Men så havde han det der keyboard, og det kunne lave sådan nogle, det var sådan en synthesizer, der kunne lave sådan nogle lyde. Og så var jeg fuldstændig bit af det. Og så havde ham faren sagt, at jeg godt måtte låne det. Og så havde jeg vist fået lov til at låne det et par uger. Og i de uger havde mine forældre stort set ikke set mig, fordi jeg havde siddet konstant med høretelefoner på. Og det der er fuldstændig forsvundet ind i det keyboard der. Og så en dag, så får jeg så at vide, at det ikke skal afleveres tilbage, fordi min far havde faktisk, eller mor, havde købt det til mig. Havde simpelthen sagt, at fordi det, lige pludselig var der bare noget, jeg var ikke så god til at fordybe mig i ting. Så jeg tror, at de kunne godt mærke, at der var noget, som... Der fangede dig? Ja, der fangede mig. Ja. Og keyboard var så det første instrument, du spillede på i lang tid måske. Ja. Og hvad fik dig til at hoppe videre, så at sige? For spiller du stadig keyboard i dag? Nej, jeg spiller lidt husmorklavier. Jeg har også klaver, okay. Men jeg er ikke god til det. Men det når du jeg laver nogle sange på klaver, men jeg forestiller mig altid, hvordan vil det høre, hvordan vil det lyde, når der kommer en dygtig pianist på, okay. Og ikke mig. Ja. Ja. Jamen altså... Jeg har hørt mange fantastiske musikere, som skriver sange og deres demoer på klaver, så du er ikke enig om ikke at være en fantastisk pianist. Men sangene bliver ikke ringere af den grund, nej. Så det hjælper, når der kommer en rigtig god pianist på. Ikke? Ja. Så keyboardet, det er det, der holder fast i lang tid. Ja. Hvornår kommer de andre instrumenter ind i billedet? Eller? Ja. Ja, det kan jeg godt sige dig. Det var i 7. klasse. Der to mine kammerater, de begynder at spille guitar, og så har vi sådan en klub, vi mødes i, hvor vi ryger smøger, drikker te og spiller guitar. Så der er skiftet ølene ud? Hvad? Så ølene var skiftet ud? Ja, der var vi i te-periode. Der begynder man at blive lidt mere flippet i det. Og så, hvad hedder det, så sidder mine venner og spiller guitar, og så lader mærke til, hvordan pigerne sad så helt forelsket ud i mine to kammerater der. Og så tænker jeg på det tidspunkt, at jeg ikke har haft nogen kæreste. Andet end sådan noget, ja, jeg gik jo kun i 7. men altså, jeg ville også gerne score. Og så kan jeg huske, tænke, hvis det virker på drenge, så kan det også være, at det virker omvendt. Hvis så jeg spiller guitar, så kan det være, at jeg kan... Og det er faktisk derfor, jeg skiftede, fordi det var ikke så smart at spille klaver. Du er ikke lige så sexet at spille klaver. Ja. Elton John har sgu også haft det svært, ja, det må jeg, det var, ja. Jamen, der er bare noget med guitar. Det var bare lidt sejere end at spille klaver. Hvordan virkede det så, spørger lidt nysgerrigt? Ja. Det gjorde det. Ja. Altså, nu er jeg jo over 40, nu virker det ikke så godt mere. Men nå. Det virkede skide godt op gennem 20'erne. Ja, du ser stadig godt ud, Michelle, så det burde virke. Var det akustisk guitar? Eller? Ja. Ja. Nej, det var det faktisk ikke. Nå. Min første guitar var en elgitar. Okay. Det var det. Men problemet var, da jeg så begyndte at spille meget med andre, så var der jo altid nogen, der spillede meget bedre end mig. Og spillede skide godt solo. Og så kan jeg huske, at jeg tænkte, ved hvad, så bliver jeg bare rytmegitarrist. Og de fleste guitarister vil gerne høre og ses, så de står der med deres elgitar, og så tænker jeg, ved du hvad, så spiller jeg rytmen på akustisk, fordi det er ikke så meget rift om som elgitar. Ja. Så det var derfor, du skiftede? Der er altid nogen, der spiller bedre guitar end mig, og så tænker jeg, ved du hvad, men jeg føler mig, den giver mig også sådan en, ikke en selvsikkerhed, men jeg kan godt mærke, jeg kan også se, når jeg ser videoer af mig selv, hvor jeg ikke spiller guitar, at det var faktisk min datter, der sagde, hvor du ser helt åndssvag ud. Fordi jeg står sådan helt, min arm, jeg ved ikke rigtig... Hvor det skal hen? Jeg er dårlig til det, og der er det helt naturligt, når man spiller guitar. Man har noget at give sig til. Still in love with
Når du spiller i dag, altså optræder i dag, har du så flere guitarer at spille på? Eller, jeg har faktisk solgt de fleste, fordi jeg var på røven, så nu har jeg kun én. Okay. Ja. Så, så du har ikke det store udvalg af guitarer stående bag ved, at du skifter med længere? Nej, jeg har en tik med guitarer. Ved du, den er fin, og den lyder godt, og jeg er glad for den. Og grunden til, at jeg ikke vil have en dyr guitar, det er simpelthen, fordi jeg ikke passer ordentligt på det, fordi jeg glemmer dem, og jeg taber dem. Og der var en guitar, jeg havde, jeg kom til at køre over. Køre over en fordi guitar? Fordi jeg skulle lige bakke min bil, og så har jeg stået og snakket med nogen, og så har jeg sat min guitar udenfor, og så bakker jeg min bil, så kan jeg godt mærke, at den er så heldigvis ligget i kassen, og den fejlede ingenting. Nå, det er helt uheld, som man siger i hvert fald. Og så bare så godt som sidste år, så tager jeg en guitar, og så lægger den op på taget, fordi jeg skal lige stå og snakke med arrangøren, sådan en sommeraften der. Og så siger arrangøren, ah, kan jeg ikke lige få dig til at komme ind og give et nummer mere? Ah, okay. Så går jeg ind og giver et nummer mere. Og så kommer jeg og snakker med nogen derinde, og det er fint nok. Og jeg har glemt alt om den der guitar lagt på taget og sådan noget der. Og det er sådan sommeraften. Lige pludselig bliver enormt vådt og fugtigt og sådan noget der. Og så kører jeg et par timer senere, og så siger det bare, du. Så ryger guitaren ned foran... foran bil. Ja, altså så jeg skal ikke have en dyr... Fin. Skete der noget med bilen, fristes jeg til at spørge? Nej, jeg har en Suzuki, den kan klare alt. Okay. Ja. Og det var altid noget, at der ikke var nogen bagved, der så fik en guitar i hovedet. Ikke? Det hjælper også lidt på det. Så en guitar er rigeligt til dig, den behøver ikke være dyr. Den behøver ikke være dyr. Jeg vil godt tænke mig lige at gå lidt tilbage igen her, fordi du begynder at spille guitar, og du begynder at score drenge, og det er jo alt sammen dejligt. Ja. Ej, det der med drenge, det kommer altså først lidt senere. Nej, men anyway. Jeg prøvede. Ja. Da du er færdig med skolen, hvad har du så tanker der? Er det, at nu skal jeg leve af musikken, eller jeg må hellere lige tage mig en uddannelse? Nej, det var helt sikkert, at jeg ville være skuespiller. Altså, skuespiller? Ja, jeg havde lavet meget teater og musical og sådan noget. Der havde jeg faktisk også været på turné allerede dengang. Jeg havde været både i Frankrig og i Island. Nu hedder det i Island, gør det ikke det? I Island. Eller på Island? Jamen, det hedder ikke på Island mere. Det er det, jeg tror, det hedder i Island. Okay. Vi satser på, at hvis der er nogle islændinge, så skriver de ind til os. Ja. Ja. Jeg var i hvert fald... Jeg var også gerne til på Island. Men nu siger jeg, at jeg har været i Island. Var det koldt? Det var smukt. Det var virkelig, virkelig smukt. Ja, det er altså, smukt. De der gejser der og sådan noget. Ja. Og Frankrig, og så havde jeg lidt, det her liv, det er mig, skuespillerinde, rejse rundt og igen. Hvordan var du kommet ind og spille det, der gjorde, at du så kunne turnere rundt? Hvad var det for noget? Det var Lone Sonne, nu kommer vi tilbage til min aller første musikskole, da jeg var helt lille, der underviste mig. Hun havde nemlig lavet musikken til en musical, der hed Den Lille Prins. Og der var optagelsesprøve på Den Lille Prins, og der havde været omkring 11 eller sådan noget. Og det var da jeg stadig lignede en dreng, og lød som en dreng. Så der fik jeg faktisk hovedrollen som Den Lille Prins, hvor vi turnerede rundt, altså mest på Djursland, men altså som 11-årig. 11-12-årig, så det er jo stort, det der med at skal sætte det op, og der var et børnekor med, et voksenkor med, og så var der også børn, der var skuespillere og sådan noget, og jeg var meget, meget stolt, og tog det meget, meget seriøst, at jeg havde fået hovedrollen som Den Lille Prins, og vi var inde i Aarhus Musikhus også, og det var det her, det var bare livet for mig. Og så sluttede den, og så kom der en anden musikskoleleder fra Ryomgård, der hed Trille, og hun stod tilfældigvis og lavede nogle musicals, i Marienhofskolen. Og hun havde en partner, der hed Rob, der var skuespiller, der var over for England. Så han underviste i drama og teater, og hun stod for musikken. Og så lavede de der fantastiske musicals, hvor de pludselig lærte helt vildt mange nye unge mennesker at kende. Altså, Thorsager var meget omkring Thorsager Rønde. Lige pludselig så hørte jeg sådan lidt mere under Ryomgård, Pindstrup, Nimtofte, alle de unge mennesker derfra, så lige pludselig fik jeg sådan to kredse af, jeg lavede stadig musik og sådan noget rønte, men jeg lavede også i Ryomgård omegn. Og Trille, hun sørgede for, at vi kom til udlandet og optræde, og jeg havde bare sådan et yes! Det er det, jeg skal. Ja, det ville jeg bare. Så hvad gjorde du? Altså, tog du dig en uddannelse som skuespiller, eller forsøgte du på det? Kom jeg så på en F-skole, hvor jeg lavede teater og musical også. Der blev jeg bare bekræftet, ja, men det er det her, jeg skal. Og så havde jeg faktisk ret meget selvtillid dengang, jeg synes selv, jeg var ret stor talent, og jeg skulle i hvert fald nok blive til noget. Og når folk prøvede at tale mig ned, så havde jeg bare lidt, det ville jeg bare ikke høre på det, for jeg vidste, jeg kendte mit eget værd. Og så havde min far så skaffet mig sådan en praktikplads som gardner, fordi at jeg ikke kunne komme på gymnasiet og sådan noget. Min karakter var ikke god nok til at komme på gymnasiet, og jeg gad heller ikke. Og,
Og så kan jeg huske, der inden, kort tid inden jeg skulle starte med en læreplads, så tog jeg hen til den her gartnerskole og bankede på og sagde, ja, undskyld, jeg kan forstå, at min far har skaffet mig en læreplads her. Bare sige, jeg kommer ikke, for jeg skal ud og være stor stjerne. Og jeg kan mærke, at mit kald, det er musik og teater, så, og jeg skal altså ikke arbejde på en gartneri. Og en kone der sagde, nej, jamen, det er da også helt i orden, så må du held og lykke med karrieren. Ja, tak for det. Og så tager jeg hjem til mor og siger et eller andet, nå, men jeg skal ikke være gartner, jeg skal ud og være skuespiller. Ja, hvad skal du? Ja, jeg skulle i hvert fald ikke ud og arbejde med træer og sådan noget. Jeg skulle bare ud og Europa verden. Og så flippede min mor fuldstændig ud, fordi jeg var jo kun 16. Så jeg fik lov til at starte som gartner. Din mor ringede lige og sagde, at du havde lige haft... Hun ringede til min far. Ja. Så tror jeg, at både min mor og far, de var... Det kan godt være, at de var skilt, men de var meget, meget enige om min opdragelse. Det har jeg faktisk takket dem begge to for. Jeg er glad for, at de ikke lavede en masse bøvl, hvor jeg sådan skulle vælge mellem, at de har altid været enige om, hvordan... I hvert fald, hvad jeg ikke skulle. Ja. Så du blev gartner? Ja, det blev i hvert fald 3 uger. 3 uger? Ja. Ja, jeg kunne ikke det der. Altså, var det dig selv, eller var det gartneren, der sagde, at du skulle være skuespiller? Det var mig. Det var opført mig som en forkælet snotunge, at det passede bare overhovedet ikke mig. Jeg skulle ud og sidde i en mark, og så kan jeg huske, at jeg sad og rykkede tisler op. Og så hver dag, når klokken var 3, så kom bussen ind for Aarhus kørende med mine venner, der havde været på gymnasiet i Aarhus, der vinkede til mig, men så sad jeg derude i marken. Og, altså, det her, det var simpelthen ikke, det var ikke meningen med mit liv. Så jeg flakkede lidt rundt i nogle måneder. Og du ender faktisk også ud i, men det er først, da du er 17, så vil jeg huske at blive fåreavner. Ja, nej, fårehyrde. Fårehyrde, ja. Men det havde jo egentlig ikke ret meget med får at gøre. Det var jo, jeg kom jo over som slave. Som slave? Ja, nej, men jeg skulle lave indhegninger. Og så, jeg synes, det jeg husker mest fra det første sted, jeg var, det var, at vi skulle fjerne døde får. Nå. Altså... Det var ikke fjernet på en ordentlig måde. Så... Nej, det var det ikke engang. Det var bare 1, 2, 3 ned af fjellet. Nå. Ja, det var uselt. Og, ja. Så de blev bare samlet sammen? Ja, han var skør. Han var simpelthen skør, om jeg boede ved. Men jeg kom så over at bo med nogen bagefter, som ikke var skøre, som var så søde. Ja, det kan jeg huske. Det var en hård tid i starten. Ja, det var fandme. Ja. Og så, gik du selv derned og spurgte, om du måtte være der? Eller var det dem, der henvendte sig, fordi de kunne se, at det var ikke så Nej, godt? Nej, det var... Ja, faktisk tror jeg, at jeg har faktisk næsten lige læst min dagbog. Jeg skriver dagbøger. Som jeg kan forstå det, så er det noget med, at jeg skabte mig helt vildt og tosset. Altså sat mig på tværs. Og så har han kørt mig op til naboen, for at jeg kunne komme ned på jorden igen. Og så kunne jeg komme tilbage, når jeg blev god igen. Men i det, han så kører mig derhen, der sidder jeg jo så og tuder op ved dem og siger, at jeg kan ikke holde til at arbejde så meget. Og så er det så de tager affære, familien der. Ja. Og på det tidspunkt ville du så stadigvæk være stjerne? Ja, ja. Ja. Og altså, var det stadig skuespilstjerne, du skulle være? Ja, det var det så, indtil jeg tog til optagelsesprøve og fik afslag første gang. Hvis jeg nu virkelig, virkelig gerne ville have været skuespiller, så havde jeg jo gjort det igen og igen. Men du var heller ikke skuespiller, du var stjerne jo. Der er en stor forskel på at starte med at være stjerne og skuespiller. Skuespiller, det er en vej til at blive stjerne. Ja, men jeg ville ikke være skuespiller nok, for hvis jeg ville have været det, så havde jeg også kæmpet for det. Og jeg kan nemlig huske, der var jeg nemlig begyndt at spille rigtig meget musik. Faktisk her i Randers. Og hvem spillede du med det? Jamen, der spillede jeg i noget, der hed Music Daily. Og det var faktisk Anders Lampe, der fik mig med i det, da jeg var smidt ud af Social- og Sundhedsskolen. Fordi jeg mener ikke, det var noget, jeg turde ikke sige til mine forældre. Og så tror jeg, jeg havde sagt det til Anders i stedet for. Og der havde Anders lige fået en kontakt til en, der hed Peter Bo i Randers, der havde et kursus for 12 unge mennesker, hvor man kunne spille musik i et halvt år eller sådan noget. Men man skulle kunne noder, og der var nogle sådan optagelsesprøver og sådan noget. Så der var jeg udelukket, men det havde Anders så ringet og sagt, prøv at høre, jeg har hende her, hun hedder Michelle, hun kan ikke noder, hun er måske ikke helt normal, men jeg synes, du skal give hende en chance for at lade hende komme til optagelsesprøve. Og det gjorde Peter Bo så. Og så spillede jeg musik. Okay, så der kom du i gang. Ja, var det jo Social- og Sundhedsskolen i Randers, du gik på? Nej, eller? Det var jeg i Aarhus. I Grenå? Nå, okay, Aarhus. Ja. Ja, okay. Så du kom i gang med at spille musik her i Randers? Ja. Og så fik du 1997. Så fik du nye interesser? Så vidste jeg bare, yes. Og så var jeg, mens jeg gik på Music Daily, det betalte jeg faktisk selv for jeg var for ung til at få SU. Jeg var kun 17. Og så stoppede det, og så blev jeg 18. Og så kunne jeg få SU, og så tog jeg den fri ungdomsuddannelse. Og så startede jeg faktisk med at danse ballet i Randers. Okay. I don't know why.
Jeg synes ikke, man ser mange ballettrin, når du optræder, faktisk. Nej, det synes jeg faktisk heller ikke. Ej. Jeg er berømt for mit koben, har jeg altid fået at vide. Det her ben, min bassist har tænkt, det er det eneste i min krop, jeg bevæger. Det er altid det ben her, der står. Ej, ja, men det var for meget tøsefnider på det der ballethold der. Og så kan jeg huske, jeg ved ikke hvorfor, jeg boede jo i Balle, ude ved min kæreste Jens, men så har jeg hørt om... Også på Djursland. På Djursland, ude ved Grenå. Så har jeg hørt noget om, der var en sangerinde, der var stoppet på et eller andet salsa-hold på Byhøjskolen i Aarhus. Og Byhøjskolen i Aarhus hørte også, der kunne man også gå, når man gik på den fri ungdomsuddannelse. Så jeg tog fri en dag fra balletskolen, og så tog jeg til Aarhus og tog til sådan en optagelsesprøve, og så fik jeg den. Og jeg forstår ikke, hvorfor jeg kom ind. Jeg kunne ikke spansk, eller hvad de nu synger. Men på en eller anden mærkelig måde, så kom jeg med i det der salsa-orkester. Så inden for et døgn, der fik jeg droppet balletskolen, og jeg fik pakket mine ting hjemme i Jens, og fik fundet et værelse i Aarhus. Og jeg kan huske, at så slog mig og Jens op, og jeg flyttede til Aarhus. Så sådan på et døgn, så skete der noget helt andet. Ja. Det er helt vildt. Ja. Og med til historien hører også, at du ender ud i at blive roadie. Ja, det var. Og hvordan kan mens det være? Jeg var på den frie ungdomsuddannelse. Det var faktisk. Mens du var der. Det var. Så blev du roadie for en, der hed Rock Nalle. Ja, nu hænger det hele faktisk sammen. Fordi i slutningen af frie ungdomsuddannelse, så kommer jeg i praktik ved en, der hed Jesper. Og Jesper var jeg jo meget, meget lun på. Han var så pæn og havde nogle pæne, pæne krøller. Og så tænkte jeg, hvis jeg nu kommer i praktik ved ham, så kan det være, at han bliver forelsket i mig, når vi har sådan en uge sammen. Det var sådan, jeg havde jo en bagtanke med det meste. Så jeg kom i praktik med ham, og han siger, at jeg skal ikke så meget den her uge. Jeg skal godt nok ud med Rocknalle. Nå, hvem er Rocknalle? Kender du ikke Rocknalle? Det er han, der synger Gugarne Frosen. Åh, jo, den kender jeg vist, den sang. Jamen, det vil jeg gerne. Altså, jeg gjorde jo kun... Jeg tog kun med, fordi jeg skulle med Jesper. Du skal se, om du kan score ham. Ja, jeg skulle da score ham. Og så kommer jeg der så på Tobakken i Esbjerg, hvor de så står og mangler en lysmand. Så det job får jeg, og det kan jeg huske, det var fantastisk at stå og styre lys. Og så, mens jeg styrer lyset, så hører jeg jo Nalle, hvor jeg bare tænker, wow, det er musik der. Wow, hvor er det godt. Altså, hold kæft, wrong roll. Altså, jeg havde nok hørt det, jeg bare aldrig... hørte det live før. Altså, det var fantastisk. Og så begyndte jeg sådan lidt, det er den vej, jeg skal. Det er rock og roll. Altså, og så var Nalle jo bare skidesød. Og det var efter, han var kommet tilbage igen? Eller? Ja, det var lige da han var kommet tilbage. Ja, han var lige blevet clean og startet op igen. Og havde fået sit lille rækkehus i Odense, eller området der, og fået sig en kæreste. Og så en kone, de blev gift. De blev gift senere, ja. Altså, så Nalle hang jeg bare ved. Altså... Og han kom til at spille en større rolle i dit liv, må man sige, ikke? Kæmpe rolle. For du begyndte jo både at optræde sammen med ham, han var en del af dit band, der var en gæst, og du var gæst i hans band. Jamen, Nalle kendte jeg jo 25 år, og jeg, altså, modsat Anders, når jeg tænker tilbage på Nalle, så smiler jeg, fordi Nalle var her, og han fik lov til at få det hele med. Anders blev jo ked af, fordi Anders burde have haft mindst 20-25 år mere, mindst. Der var så mange ting, jeg ikke havde snakket færdigt med Anders. Men Nalle, der nåede jeg at forsørge. Altså, jeg vidste godt det sidste halvår, okay, nu er vi ved at nærme os. Altså, og Nalle nåede at få et godt og langt liv. Det gjorde han nemlig. Han nåede at få det hele med. Ja. Altså, Nalle nåede at prøve det hele. Altså, jeg har jo skrevet en drejebog. For der er så mange ting omkring Nalle, som aldrig har været ude, hvor jeg tænkte, det her, det er til en film. Og sagde også til ham, Nalle, en gang, så skal der laves en film om dit liv, altså hele dit liv, og ikke kun det, folk kender og sådan noget. Så jeg sidder og skriver en drejebog, og prøver at sælge den til alle mulige. Jeg ved ikke, om han allerede er ved at blive glemt, eller om folk bare tænker, det er ikke interessant nok. Altså, man kan sige, at hans historie er jo meget interessant, og man kan sige, at der er lavet den er endnu vildere film om John Mogensen, og så fremdeles, ikke? Altså det liv, han har levet, ikke? Men nu sprang vi lidt i det, for vi hopper lige frem til Nalle, og hele vejen frem til, han nu jo desværre er død. Ja. Men hvis vi lige hopper tilbage igen i din historie. Du bliver roadie for Nalle, og du bliver en fantastisk lysmester. Og, og så skal du i gang med at spille selv, og du skal begynde at have nogle bands. Og hvordan får du gang i det? Det gør jeg ude i feedbackstudiet, hvor jeg er... I Aarhus. I Aarhus, i Viby, hvor jeg er Kongsvang, hedder det. Jeg ringer hans kone. Søgte job ude ved Jacob Ries, gammel knæksgitarrist. Han havde studiet nu, og de manglede en rengøringskone. Og så
flyttede jeg faktisk nærmest ud i feedbackstudiet, fordi jeg boede på sådan en lille bitte hummer inde i Aarhus, og alt det sjove, det skete i feedback. Så jeg boede jo nærmest derude i et par år, gjorde rent og fik lov til at indspille. Og så blev jeg venner med Jonas Friis, som var tekniker ude i feedback. Og han siger til mig en dag, han sidder derude, jeg står ved at gøre rent. Så siger han helt ærligt, skal du ikke til at samle dit eget orkester? Fordi jeg havde jo lavet masser af sange, og det havde jeg ikke tænkt tanken. Så siger han, hvordan gør jeg det? Altså, finder nogen, der gider spille mine sange? Altså, det var nemt at samle orkester og spille noget cover, men det der med at spille mine, og det ville han godt hjælpe med. Og så hjalp Josef, og så eller ikke Josef, undskyld, Jonas, med at samle et orkester. Og det var så sådan nogle kunstfolk, som var mega søde, mega dygtige. Men det var på det tidspunkt, jeg også fandt ud af, at ups, jeg skal ikke spille i et band. Jeg skal være solist. Fordi det der med, at vi var 5 kokke, der skulle bestemme, hvor jeg tænkte, det er sgu da meget, der skrev sangene og sådan noget. Og så var der et eller andet klog, der sagde til mig, så skal du være solist. Hvor jeg tænkte, på det tidspunkt havde jeg ikke rigtig forstået, at der var forskel på at være solist og gøre tingene selv og styre det hele selv, eller være en enhed. Og så kan jeg huske, så blev jeg nødt til at fyre dem alle sammen efter et års tid, fordi at jeg ville styre det selv. Jeg vil gerne have nogle musikere med, men jeg vil have min frihed til at tage valg på egne veje, og jeg vil have min frihed til at spille med andre folk og tage ud og gøre ting, uden de skulle føle, det gik ud over dem. Og, ja. Og hvordan bar du dig med det? Altså at finde nogle folk, der så ville spille på dine præmisser? Det var der godt nok heller ikke nogen, der ville i starten, fordi jeg blev meget, meget upopulær, fordi jeg fyrede nogle musikere, som i princippet var meget bedre end mig. Altså jeg kunne spille. Altså, og det var det. Men du kunne synge, Michelle. Ja, men jeg var meget, meget upopulær. Jeg kan huske, at de eneste musikere, jeg sådan kendte på det tidspunkt, det var enten folk fra Blues Jam på Fader Eskel eller fra konservatoriet, hvor jeg havde hængt meget ud, fordi at dem, jeg spillede med, gik på konservatoriet. Så jeg blev mega upopulær i det der konservatoriemiljø, fordi jeg havde fyret nogle af deres kollegaer. Og jeg fyrede dem ikke, fordi de var dårlige musikere. Jeg fyrede dem bare, fordi de passede ikke til mig. Jeg ville jo gerne rock og rull og sådan noget, hvor det her, det var for ordentligt og for tjekket. Og det var, jeg ville gerne spille lidt mere på sådan Chuck Berry-måden, hvor de måske var meget sådan mere med deres snoder og sådan noget. Det fungerede bare ikke med mig og dem. Og så blev jeg nødt til at fyre dem. Og der var virkelig mange sure på mig over at fyre dem. Så der gik faktisk lang tid, hvor jeg ikke havde nogen at spille med. Så havde jeg så kontakt med Søren Jacobsen, der spillede Backseat. Og jeg siger så til ham, der er ingen, der gider spille med mig, fordi folk er sure på mig, fordi jeg har fyret mit orkester. Og så siger han, jamen Backseat er ikke ude at spille endnu. Vil du ikke have Backseat som backing? Jamen det vil jeg da gerne. Og så brugte jeg Backseat. Det var foran en bane, der fulgte backing. Og det gode ved det var, at lige pludselig skulle jeg få jobs, fordi der var ikke nogen, der anede, hvem jeg var, men de vidste godt, hvem Backseat var. Og så havde jeg Backseat med, og så fik jeg en pladekontrakt, men de fik så mig til at fyre Backseat, fordi de synes Backseat var for gamle. Så de skaffede en nyt bane til mig. Altså, ja, det har været meget, altså, så havde det orkester nogle år, der var også lidt udskiftning, og nogen, der gik ud, og nogle andre, der kom ind, og så lige pludselig stod jeg og spillede med et skide godt hold, som så valgte at flytte til København alle sammen. Og det var sådan lidt, der mistede jeg dem så lidt til København, fordi tit, når folk flytter til København, så forsvinder de derovre, så får de travlt med deres nye liv, og en masse andre at spille med, og så begynder de ikke at komme hele tiden og spille mere, og så tænker jeg, okay, jeg skal have et orkester. Et Aarhus Orkester. Ja, men du er på udkig efter nogle lokale musikere, og hvem fandt du frem til? Jamen, så fandt jeg jo frem til mine Blues Jam-venner. Jakob Skøtte, Jakob Baumgartner og Josef Baumgartner. Fordi udover at vi interesserede os for det samme musik, så drak vi også helt vildt mange bajer sammen. Altså, og så tænkte jeg, jeg vil gerne have et orkester, som også godt kan lide at drikke nogle bajer. Altså, jeg vil gerne have et godt kammeratskab med dem, jeg spiller med også. Og dem har du holdt fast ved? Ja, det er faktisk mange år. Ja, hvor mange år har I spillet sammen nu? Cirka. Altså, vi har spillet sammen siden 98, men hvor de har været fast backing for mig, har faktisk været siden 2008, tror jeg. Det var flot. 8, ja. Det virker jo også, som om kemien er i orden, når man kan holde sammen så mange år. Altså, men, og igen, dygtige musikere, ja. Om dem alle sammen, må jeg sige. Ikke? Altså, som jeg sagde til dem en gang, måske kan vi holde et år, måske kan vi holde 5 år. Jeg ved det ikke, fordi der kommer i de fleste orkester kommer der et eller andet tidspunkt, hvor man har spillet hinanden op. Altså, vi er ikke nået der til endnu, men det kan godt være om
to eller fem år, at jeg siger, nu skal jeg videre. Og det er ikke fordi, og det er tit, når man fyrer folk, er det ikke fordi altid, det er dårlige folk, men man skal videre, ikke? Man skal prøve noget nyt. Ja. Altså, ja. Og man kan sige, inspiration og sådan ting kan også tørre ud, ja, når der bliver for mange gentagelser, ikke? Ja. Og det er jo det, og det er også derfor tit, så kan jeg godt lide at spille med andre mennesker også, fordi det giver mig noget. Jeg elsker og så, men så er det også rart, hvis jeg spiller rigtig meget med andre mennesker, så tænker jeg, jeg glæder mig til at komme hjem og spille med Skytte og Jakob og Josef igen. Fordi det kender man, ikke? Det er også Per, som vi har fået med på trommer nu. Per Kolding, ja, eller? Ja, Per Kolding. Ja, fantastisk. Ja. Han er også dygtig. Ja, han er pisse god. Og jeg skal bare lige spørge om ting her, fordi da du skulle søge efter musik, nu er det jo et lokalt tv-program, og vi er jo altid interesseret i alt, hvad det handler om Østjylland. Var det svært? Altså, der er jo masser af musikere i Østjylland, er mit indtryk. Ja. Altså, var det svært sådan at finde de rigtige? Ja, det er det. Nu er der for eksempel et projekt, jeg skulle lave, hvor mit orkester ikke kunne, hvor jeg sad og skrev ned, og hvor jeg tænker, okay, jeg kender alligevel så mange, når jeg så alligevel sidder og skriver ned. Men det er også nogen, der skal passe til mig, og det musik, jeg står indenfor. Og så kunne jeg sådan mærke, hvordan jeg sådan sidder og stregede. Og jeg har en stil, jeg spiller. Og så er der jo rigtig mange virkelig, virkelig dygtige musikere, som bare ikke passer til lige præcis det, jeg gerne vil. Jeg har jo sådan en bestemt lyd, jeg gerne vil have. Så jeg synes faktisk, det er skidesvært. Selvom der er mange mega dygtige folk, så skal de også passe ind. Men vigtigst er faktisk, at de også sådan passer ind sådan personlighedsmæssigt. Altså, det er jo ikke noget ved at spille med nogle fede folk, hvis de er skide arrogante og ja, eller hvis kemien bare ikke passer sammen. Ja, hvis de er træls, så altså, gider ikke kemien skal passe sammen. Ikke? Ja. Altså, det er ret væsentligt. Ja. Jeg kunne aldrig finde på at holde sammen, uden at kigge på kemien mellem folk. Nej. Vi begynder nærmest vejs ende, Michelle. Ja. Det har været enormt interessant at lytte til dig, høre omkring din spændende historie. Ja. Ja. Og vi har hørt om dit hold. Det er der, du er nu. Du skriver stadig sange, når du er inspireret, som vi også har snakket om. Men hvis du skulle sådan kigge frem i krystalkuglen, er der noget, som du tænker, det kunne være fedt, at jeg lige fik den oplevelse med her i det her liv? Ja. Men det har ikke så meget musik at gøre. Nå, hvad er det? Det er så mange ting, der er kommet her efter Anders han er død, at jeg sådan tænkte, gud, der er nogle ting, jeg har skrevet ned, jeg gerne vil opleve, som jeg er på ved med at sådan skyde frem mig. Og det er jeg gået i gang med at krasse af. Altså, og en af dem var måske Las Vegas, som du lige var over i. Og der kunne jeg lige krydse tre ting af min bucket list. Ja. Jeg vil se Hollywood-skiltet med mine egne øjne. Jeg vil køre igennem Nevada-ørken. Og hvad var den sidste? Jeg vil se The Sphere i Las Vegas. Så det var rart at kunne sige. Så er du styr på det. Ja. Så er der selvfølgelig rigtig mange andre ting også, men sådan, ja, det er jo ikke det billige at tage til USA, så men hen over de næste 10 år, der har jeg mange store planer. Der skulle sælges et par guitarer for at komme til USA. Ja. Michelle, hvis vi sådan lige kigger på Østjylland, nu er vi snart meget i Østjylland her, og det bliver det sidste, vi når egentlig. Du har valgt at blive boende i Østjylland, du sagde også Djursland, det betyder meget for dig. Hvad er det Østjylland kan, og hvad er det, der er så dejligt ved at bo i Østjylland, hvis der nu skulle sidde nogle mennesker uden for vores område og se os på YouTube måske, og så tænke, jamen det er Østjylland, vi skal bo i fremover? Jamen, jeg har jo altid været glad for Østjylland, men jeg skal ikke kunne sige, jeg kørte også rundt i andre steder i Danmark, hvor jeg siger, ej, hvor er dejligt her. Men det er jo bare fordi, jamen, det er fordi, det passer fint til mig, mine børn bor her. Og jeg må da også indrømme, jeg har også tit tænkt på at flytte til udlandet, men det kan jeg ikke, så længe jeg har hjemmeboende børn, og jeg kan ikke flytte for dem, og jeg får nok bøvl ved fædrene, hvis jeg tager dem med, og så jeg er måske nærmere lidt stokt i Østjylland. Altså, jeg er glad for Aarhus. Jeg synes, Risskov er fint område, men røvkedeligt, men det passer godt. Det passer fint til tæt på Midtby, på Molslinjen, tæt på motorvej. Tæt på venner og familie på Djursland. Jeg kan bedre lide Aarhus, end jeg kan lide København. Vi når ikke mere, men lad os lige tage en ting på faldrebet her. Et godt råd til andre, der går rundt med drømme om at blive musiker på fuld tid, eller sangerinde, eller sanger. Hvad skal de bare springe ud i, eller skal de sørge for at få uddannelsen taget, inden de går i gang? Jeg tror, jeg er den værste, der kan give gode råd. Jeg tror, det vil være dumt at spørge mig om godt råd, fordi der er simpelthen så mange forældre, der bliver sure på mig. Jeg er også en, der anbefaler børn at begynde at ryge og drikke og sådan noget. Ja, altså, det går ikke. Slet ikke i et tv-program, Michelle.
Jamen, det er mere, hvis der er børn til koncerterne. Det er det. Og vi må også lige vente om at sige, at rygning er usundt, og det er heller ikke sundt at drikke alt for meget alkohol. Man skal holde sig til det, der er ret vigtigt, der er i hvert fald. Ikke? Så vi har lige, været lidt, hvad hedder sådan noget, formynderiske her, ikke? Så Michelle, tusind tak, fordi at du kom forbi og fortalte. Jamen selv tak, det var så lidt. Og til jer derude vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I valgte at kigge med. Jeg håber at se jer alle sammen tilbage igen i næste uge.